Den 15. maj blev der afholdt en stor frihedskæmperparade. En deling regimentsmusikere fra Holbæk gik med fuld musik i spidsen for frihedskæmperne. Man marcherede fra Kongebroen af Slagelsevej, Alléen og Storgade til Torvet, hvor der var samling. I alt 201 mand i rækkerne under kaptajn Bøvings kommando. Efter opstillingen på Torvet, hvor en stor skare af Sorøs borgere havde samlet sig, holdt musikken inde, og kaptajn Bøving udbragte et nifoldigt leve for kongen, hvorefter første vers af kong Christian blev sunget. Kaptajn Bøving bad dem, der havde været i hænderne på Gestapo, i fængsel, eller havde været interneret, træde frem foran geledet. Og blandt disse ses en del personer, som ikke nævnes i den sete rækkefølge. Blandt disse er lærer I. Let, portør C.V. Nielsen, løjtnant Gyller, mejeribestyrer Kaj Nielsen, skovfoged Carl Christian Rønhof, telefonmontør Hjort, chauffør Poul Petersen, samt politibetjenten Willy Simensen og Lyster Petersen. Endvidere var der skovfoged Dixen og kontorist Ole Klein. Amtsleder Lars Skotte Slagelse hilste på de pågældende og takkede dem og de øvrige frihedskæmpere for deres indsats. Derpå holdt han en mindetale for alle dem, der havde givet deres liv for Danmark, efterfulgt af et minuts stilhed. Til slut motiverede Skotte et leve for kammeratskab og frihed. Derefter blev frihedssangen sunget. I filmen ses en mindre standard. Det er Sorø-frihedskæmpernes fane, da den 5. maj blev opstillet foran Villa Pomona i Alléen 25, frihedskæmpernes hovedkvarter. Efter tale af borgmesteren og bylederen og et leve for Danmark, sang man, der er et yndigt land. Derpå opløses paraden, men om aftenen var der en times regimentsmusik.